Lidt længere op. Ja, mere ind mod midten. Og så lidt højere. Ja, den skal du have, vafler. Chokoladen er god, ikke? Og hvad synes du om ananasisen og hasselnødderne? Du kan glæde dig til mandlerne, og nougatisen nedenunder. Det er Danmarks bedste is. Nå, hvad skal jeg så i dag, Bamse? Spørg ham der. Det er svært at gå forbi en premiere.